Hej danske damper. I dag skal vi kigge på den hedder firmaet hedder Wave 7 Days. Og selve smagen, den hedder Hump Day. En lille tyk kamel, der er på den. De kører med noget Flavor of the Week. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er at gå ud på. Jeg går ud fra, at det er, de har 7 forskellige dage eller sådan noget, hvor de laver en flavor hver eneste dag, en smag hver dag, som de anbefaler. Wikipedia'en på den har jeg ikke kun finde på hjemmesiden eller nogle andre steder på nettet. Så der må jeg melde pas, og jeg kan ikke helt finde ud af selv, hvordan den er. 50-50, hvis 60-40 måske. Størrelsen på flasken, den fås kun i 15 ml. Prøv, fordi det snyder lidt med den her. Den minder lidt om de der 10 ml flasker, som mange af jer kender. Men det her, det er for eksempel en 15 ml, og I kan se, at de er... Den her er lidt tykkere, men den er tyndere og højere. Yes. Nikotin 0, 3, 6 og 12. Det er standard. Farven på den. Jeg kan godt nok ikke lide farven, hvis jeg skal have den i en tank, for at være helt ærlig. I kan se, at den har en... Ja, den har en brun farve, i hvert fald. De siger selv, at den skal smage ananas, kanel, og det skal minde om en Hawaiian cookie. Jeg ved ikke lige om en Hawaiian cookie, hvad vi kan oversætte det til dansk. Det er sikkert noget, ja, pas. Hvad det er, for at være helt ærlig. Smagen på den, den er, nu tager jeg lige et væs for at være helt 100% sikker på, hvad det er, jeg sidder og siger til jer. Ligesom før. Kanel. Kanel, som de også siger, ananas kanel. Det er... Ananasen kan du ikke smage i hvert fald. Det er kun kanelen i den her. Sødmen. Den ligger på 8 måske. 7, 8 ud af 10. Den er meget sød i det. Stærkheden. Throat hit, som man kalder det. Ligger, den her er sgu også lidt skarp i det. Den ligger på de der 6-7 stykker også. Lugten på den. Inden jeg laver sådan en review her, så sidder jeg lige og damper en ordentlig røvfuld på den. Og så går jeg ud af lokalet i 30 sekunder, så går jeg ind i lokalet. Og alt jeg kunne lugte, da jeg kom ind i lokalet, det var ren og skær kanel. Så ja, det er lidt ligesom jul. Dampen på den. Nu kører vi lige 40 watt på en 0, 3, 6, ohm, køl, due. Den har en ganske fin damp. En ganske, ganske fin damp. Prisen på den, jeg har fundet den både til 12 og til 13 dollar for de her 15 ml. Og det er jo rundt med regnet 80 kroner eller sådan noget. Og så kommer fragter og alt sådan noget ordentligt. Det er, hvis man er til kanel, så er det i hvert fald en god løsning. Ja, det var sådan set alt fra Wave 7 Days med Hump Day. Vi damper sved. Hej.